direkte til hovedbanen i København, hvor Michelle Village er klar til at sige god aften Danmark. En gruppe mennesker vil gøre op med det billede af Danmark, der lige nu tegner sig i omverdenen. Derfor har de startet en kampagne på Instagram, hvor folk viser deres version af Danmark. Komikeren Lars Hjortshøj, han er klar med et nyt show, som han kalder for Omvendt. Han har simpelthen lavet en selvrensagelse og fundet ud af, at han ofte oplever verden på hovedet. Hvorfor, spørger jeg manden selv om, når han er min gæst om lidt. Så god aften Danmark, og velkommen til. Men i aften har jeg tænkt mig at begynde i Rødby, for her valgfarter ikke kun flygtninge til, men også velmenende danskere, der sætter kurs mod det sydlige Danmark. Og måske er de gode intentioner gået en lille smule over gevind. Her skal I for eksempel se billeder fra Rødby i morges. Der lå simpelthen bjerge af mad, der er vokset frem i gadebilledet, men som slet ikke er blevet spist. Og det har faktisk fået en af de lokale til at komme med den her opfordring. Det er okay, I støtter, det er okay, I hjælper, og jeg synes, det er rigtig fedt, at danskere kan stå sammen om det her. Men hvis man ser på, hvordan Rødby Havn ser ud i dag, så er der rigtig meget lort alle steder. Der er rigtig meget skrald, og tøjsække er smidt overalt i folks haver. Ja, de er ikke helt glade, så hvis man vil hjælpe, så er det altså en rigtig god idé lige at undersøge, hvad der egentlig er behov for. Hvilket billede af Danmark vil vi gerne vise til omverdenen? Det spørgsmål er blevet debatteret heftigt her i Danmark. En gruppe mennesker mener ikke, at det er det rigtige billede, som mange har af Danmark, og derfor lancerer de nu en kampagne på Instagram, hvor de viser det, de mener af Danmark. Og en af initiativtagerne er dig, Daniel Mierczwinski. Velkommen til. Tak. Også velkommen til dig, Nanna Hale. Tak. Daniel, som sagt, er du en af idémændene til det her. Hvorfor mener du, der er behov for at vise et andet billede af Danmark? Jamen, det synes jeg, fordi at de internationale medier er blevet meget præget af den her kampagne, som der kom ud i libanesiske aviser. Og det synes vi ligesom, at der var også en anden Danmark end bare den her meget fjendtlige, men også et Danmark, som rent faktisk støtter op om de her flygtninge og utrolig gerne vil tage sig af dem, kan vi jo også se fra billederne nede fra Rødby. Og det synes vi egentlig, vi gerne vil vise. Og så i stedet for at bruge en masse penge på at lave annoncer i forskellige aviser i udlandet, så har I fået den idé at lancere kampagnen på Instagram. Hvordan foregår det? Jamen, vi er en virksomhed, der hedder Sponsor. Vi har egentlig et stort katalog af de her Instagrammer, blandt andet Nanna Hale. Og vi gik så ud til de her 12 Instagrammer og spurgte, vil I ikke være med til den her kampagne? Nu kan vi rent faktisk vise Danmark fra en anden vinkel, så det gør så, at vi kan ramme over 1 million mennesker bare ved at have de her 12. Og nu kalder du Nanna en Instagrammer, det vil sige, at du er meget på Instagram, og du er ikke bare meget på Instagram, du er faktisk en af dem, der bliver mest fulgt. Du har 114.000 følgere over hele verden. Ja. Det er godt gået, jeg er nødt til at sige. Tak. Hvorfor har du valgt at sige ja til den her kampagne? Det har jeg, fordi at jeg kunne ikke sige nej. Altså, jeg blev ringet op af Daniels partner her i forgårs og spurgte, om jeg ville være med, og det var der simpelthen ikke nogen god grund til at sige nej til. For mig handler det om, at jeg har rigtig mange følgere fra udlandet, som måske ikke sidder og har et eller andet billede af Danmark lige nu. Og hvis jeg kan være med til bare en eller anden lille grad at ændre det, så vil jeg selvfølgelig gerne være med til det. Og lad os prøve en gang at se, hvordan det foregår. Først og fremmest kan vi lige se et par eksempler på, hvad det er, der bliver postet på Instagram. Her er et par forskellige billeder. Jeg ved ikke, Daniel, om du kan forklare, hvad kan de her billeder bidrage med til, at folk i udlandet får et andet, en anden forestilling om, hvad Danmark er? Jamen, altså det kan bidrage med, er jo den her, kan man sige, sammenslutning af mennesker. Hvis du er en person, der putter et billede op, så er det måske kun din nærmeste, der hører om det. Men den her store er noget, der er interessant for faktisk internationale medier også, at se den her dækning af det. Men når du så for eksempel har de her billeder, hvor der står hashtagget Greetings from Denmark, hvad er det, de kan vise her? Fordi det er jo ikke, fordi der står en masse danskere og siger, welcome to Denmark. Altså billedet er jo fuldt også af en beskrivende tekst. Og den tekst, den rører rigtig mange mennesker, fordi den kommer fra hjertet fra de her Instagrammer, som rent faktisk poster det. Og det gør så, at man kan fange andre på en anden måde. Og det Jeg vil også sige, jeg tror, at teksterne betyder mere i det her tilfælde, end lige billedet gør. Lad os prøve en gang at få et eksempel på, fordi normalt vil jeg sige, så er det jo forbudt at have mobiltelefoner med i mit studie, fordi vi skal helst være nærværende, men du har fået lov, fordi du sætter faktisk et billede på nu live. Ja.
Så prøv en gang at gå i gang med det, så håber vi lige, at seerne kan få lov til at se med, hvad det er for et billede, du sætter på. Jeg har et billede her, som jeg har taget og redigeret. Og så har jeg skrevet en tekst. Jeg har snydt lidt Vi kan i forvejen. så ikke vise billedet her, fordi du er ud af Apple TV. Men vi kan jo... jeg ved ikke, om vi måske kan få... Prøv at sætte billedet. Prøv en gang at vise billedet her. Måske kan vi zoome ind på det. Det kan vi. Det er et smukt billede af hvad? Havet? Jamen, det er mig, der står med en blomsterbuket ud over havet. Hvorfor har du valgt det? Jamen, det har jeg... Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så var det fordi, at det var et, jeg havde. Jeg blev ringet op i forgårs, og jeg sidder lige nu i min speciale slutspurt. Jeg havde ikke lige tid til at tage et nyt. Men så synes jeg altså, at det her, det symboliserer på en eller anden måde meget godt. Altså, det er meget idyllisk, og det er havet, og man kan sige, det er jo på en eller anden måde repræsenterer det også noget lidt frygteligt for de her mange mennesker, der er jo kommet af den vej op til Europa. Og en ting er jo billedet, men det er jo lige så vigtigt med teksten. Med teksten, ja. Hvad har du tænkt dig at skrive? Jamen, jeg har skrevet en tekst, som er længere end det, jeg plejer at poste. Den er en del længere, som jeg har faktisk gået og brygget lidt på her de sidste 2 dage, hvor jeg prøver at komme igennem med at sige, altså dels sige velkommen til de her flygtninge og asylansøgere, men også sige til omverdenen, at det ikke der er en stor andel af civilbefolkningen, som ikke synes, at det politiske går, som det skal lige nu. Bare at gøre opmærksom på det. Så jeg prøver ligesom at lave den lidt 2-del i teksten også. Så det handler om begge ting. Daniel, hvad er det, I på sigt håber kommer ud af det her? Udover selvfølgelig gerne vil have, at der kommer et bedre image. Hvad tænker I så med den her kampagne? Det vi også gør, det er her på mandag, når alle billederne ligesom er kommet ind, og alle historierne, så har vi partneret op med Vesterkopi, som faktisk tager alle de her billeder og printer dem, og så sender vi den så til et asylcenter i Danmark, så flygtningen rent faktisk kan få de her billede. Ja. De bliver printet stort og fint ud, og teksterne kommer med. Og... Ja. Det bliver da det smukkeste asylcenter, hvor de kommer til at hænge med alle de flotte billeder der, det håber vi. Tak fordi I havde tid til at komme herind. Tak fordi I måtte. Mange tak.